Jetzt müssen wir, glaube ich, diese Aufgabe machen, Sam. Kannst du es bitte mal vorlesen? Laut vorlesen. Bogstaverne G og K kan nogle gange lyde næsten helt ens. Nedenfor der er en række ord, der begynder med enten G eller K. Sæt en streg mellem de rigtige bogstav og de enkelte billeder. Du må gerne prøve at skrive flere bogstaver fra ordene eller eventuelt hele ordet på linjerne. Okay, das können wir jetzt machen, gell? Ja? Okay.